Halløj og velkommen til den her video, hvor vi i dag spiller med Bimse og Saki. Og det er sådan, at for en tid siden, der lavede sådan en video med en glitch med, at man kunne blive til en prop ud over det hele. Og så en mix, de er forsvundet, men man kan jo bare stadig gå med boards. Det er bare lidt sværere at gøre. Så det legede vi lidt med. Og vi fik blandt andet et 0 kill win. Altså vi var tre personer, der ikke eneste fik et kill. Det er langt siden, jeg prøvede det, hvor det faktisk har været sjovt. Fordi det er nogle gange, hvis man har prøvet på det, så sådan man bare sidder og camper. Ja, der har man lidt sjovt, for man loller med de der items der, props man nu bliver. Så det er faktisk meget sket. Så det legede vi lidt med. Og så prøver vi at trappe lidt folk med nogle batmerang, sådan lidt forskelligt. Ja, meget forskelligt. Men I får også nogle clips af det her. Men inden I får de clips, gå ud og køn ind i item shoppen. Så er det i hvert fald rigtig, rigtig dejligt. Og så må I også godt følge mig på Instagram. Hvis I lyst til det. Det er sådan, at jeg har lavet lidt nyt setup. Jeg har rådet lidt rundt på mit værelse. Jeg mangler en green screen. Som jeg så, når jeg får den og får købt en bedre belysning, så overvejer jeg at bruge lidt mere facecam lidt mere. Prøver at blive lidt bedre kvalitet, end det har været før her. Jeg har ikke så meget lys på mit værelse, det er det, der var problemet. Ja, I don't know. Jeg snakker meget, og det undskylder jeg for. Lad os komme til videoen. Her er den eneste i Halloween-stemning, umiddelbart. Grimste skin, kan du det? Ja, det er sgu da Halloween, sådan lidt. Fordi den 10. oktober, der er det et år siden Skull Trooper kom i shoppen. Så det kan jo være, at der kommer noget nyt der. Hvad dag er det i dag, Kølle? Det er fem dage. Jeg er bare lige sådan i forkøbet. Ved du hvad? Apropos forkøbet, ikke? Ja. Gæt hvem, der har 10 fingre og lige har købt pebernødder. Ui. Det er mig. Når man bor selv, køber pebernødder. Nice. Åh, han er et HP. Absolut et HP. Spiller du med controller igen nu, eller hvad? Ah, men der vil jeg lige hack ham. Der står sådan en ind i midten. Der er en, der ikke har noget liv. Han... Der er en der. Launchpad. Åh, en der er lige over i hovedet. Han er også et HP. Ja, nok. Nok er det en med en batnering. Det var ham, der var low. Det er nok en, der er low. And Johnny Wick Boy. Åh, han healer lige mig. Tak, mate. Det er god stil. Platform ranks. Hvor mange? Bare 4 eller bare alle sammen? Ej, jeg har 6. Jeg har 6 stykker. Så boys, kom ind og hygge jer. Hvad sidder der en kone under? Ja. En trækone, det kan de slet ikke se igennem. Går du skænder den til noget andet? Det er fandme hyggeligt. Okay, kønner jeg sin egen. Den her også. Du ja. Nej, det er måske også bare, fordi så bliver vi ikke trappet alle sammen. Ja, og så bliver jeg gang med min egen batmerangs. Har I 10 stykker metal, så jeg lige kan bygge en metalkone selv? Jeg har et. Tak. Så mangler jeg. Tak. Patience. Og det er så der, jeg lige vælger at tage en taktisk beslutning, jeg henter dig ikke. Kæmpe smart. Er du kommet, Bimse? Det er dårlig timing. Bimse! Det er så vildt! Det er dårlig timing. Nej, de var der nogen, når de tog videre. De tog videre, de lander ikke på lånspadet, tror jeg. For helvede, så kan jeg godt hente. Tag en lille pitch op. Dig den sidste. Nu skal vi... Jamen, jeg skal simpelthen få dem hernede. Nå, de er hen på... Okay, der er tre mænd hen på idiot. Han skal altså lige straffe sammen, for han ikke gad. Han har 150. Ja. Straffes. Han har 10 HP. Straffning. Vi kan ikke så ham. Vi kan. Han har en ny lånspad. Let's go. Kan jeg få sådan nogle skud? Jeg har 30 af skud og 4 sniper. Han har laser ham, der er noget blevet færdende at vide. Han har laser ham, der tager ikke. Han er 1 HP. Eller 30, men... Get in! Yes, det er du blevet. Dan, jeg får et kill! Not today. Nope. Apparently not. Fuck. Hvad fanden er det for... Der må bare bygge cones for days nede i fail. Der er det er ret i med fed strat. Yes. Nok er det. Han blev bare... Det var mig. Slagtet lige foran øjnene på mig. That was me. Jeg fik et kill. Det er mega fedt. Han er død i ham lige. Han der katten er heller ikke meget. Ja, nok er det. Ja, han døde så insta. Død. Og der var okay. Så er der nogen på bakken. Okay, jeg skulle til at sikre efter et teleskop. Sådan. Ned med det, Kølle. Det er også det. Jeg gider dem simpelthen ikke. Han har ramt tre gange ham der. Han er ganske godt. Det er den sidste. Det er den sidste. Det er den sidste. Oh, wait a minute, så. Hvad har vi af spændende ting? Pickaxe. Oh, shit. Jeg skal lige fjerne trappen. Han er ingen pickaxe. Han... Åh, jo.
Han... Okay, han nåede ikke rigtig selv. Han har ramt for lidt skjold. Han har ramt for før skjold. Han fik mig. Så kom, ja, mate! Så kom! Så ædede den! Spis den! Han prøvede rigtig meget om det. Ej, den kan jeg komme på, den der. Hvad var det, du sagde, Bimse? Hvad? Han var her meget pickaxe på, var det Bimse sagde. Var det, altså. Han sagde? Ah, okay. Det var sådan, jeg hørte det. Var det? Ah. Det er sådan, hørte jeg det ikke. Den gode. Nej, pickaxe på. Det er han i hvert fald. Yes. Der er en låg. En nok. Ja, der er et helt hold. En mere nok. Oh my god, jeg skal under hjælp. Okay, der er en hånd nede på mig. Der er fire personer. Kom her. Dårlig at løbe, at de dodger. Der er fire personer nede i kælderen. Nej, den ene er low. Og den anden har smadret min trap. Hvem ser det bedste ved den her pizza, ikke også? Det er der uendelige pizza. Jeg var en, der var en, der forsvinder. Der var spise, der sker ingenting. Hvordan fungerer det der brute block der? Man kan stadig gøre det med boards. Kan man det? Ja. Det skal vi næsten prøve så. Hvor den her. Det er noget det er ikke meget bruten, der skulle ind. Ja da! Du. Haha, jeg blev bimse. Ahahaha. Oh, jeg ved ikke engang kigge, jeg ved ikke, at du bliver noget lort. Nej, jeg er en skrædskræn. Det er ikke lort. Hvad er fart på? Jeg skal næsten lægge et våben, lige når en er død der. Ja. Det går galt, det der. Hvordan det er? Så tænkte en, at vi går selvmord. Suicide raid! Tør det herinde, det er der ikke. Der er tør det her. Den er jeg i liv. For hvad skulle være der, den tør det her. Der er en kiste derinde dog. Nej! Vi skal over i det andet hus. Come on, vi skal over i det andet hus. Okay, så er jeg mulighed for at bilde andet. Ja. Altså drenge, der er jo en mulighed for, at vi kan få et 0 kilo ind her. Oh, shit. Jeg har 3 toksplasses, vi vinder heal off. Der ligger altså toksplasses hernede også. Færdiggjorde ham. Jamen bare, okay, Tolstad er det ikke bare det ene? Nej, ja, altså. Men det er ikke hans teammate, der sidder der. Og det er godt nok spillet. Altså, hvorfor skulle han står og kigger op efter ham? Ja, okay. Ja, de er ikke sammen. Nej, de er ikke sammen. Nej, det er de. Nej, det er de. To skilte og en plant, det er sådan. Oh, han sådan. Chok assassin. Den store gamer. 1-3 situation. Please, at de ender hernede. Please, at de ikke har nogen klub om, hvem der vi er. Altså, eller hvad der vi er. Han var... Jamen, er det så to skilte sådan her? Det giver ingen. Nej, det står lidt obvious. Bedre. Vi går efter 0, Kalle. Ja, jo. Vi kan også launch med ham. Han kigger ned! Fjerner launchpaddet. Lad lige være med at give ham sovende. Ja, det er fint. Ja, tak. Ja, vi er Gucci. Men han er også Gucci. Ja. Ja, der ryger jeg en af os nu. Ja, nu begynder han at skyde planterne. Lås. Jamen er det ikke? Han tog busken. Det var en busk. Ja, det er også det. Tag skiltet. Ikke skyde planterne. Planterne er fredelige, mate. Ja. Jeg tror, han tror, vi sidder inde i hans bælte. Det er lidt træ. Ved ikke, hvad det er, han skyder på, men han er. Han skyder. Er vi ikke inde nu? Jeg er stadig inde på. Jo, det er bjerget, der ikke er. Det er mindre bjerget. Kom herned, mate. Ja. Kom nærmere. Ja, nej, den fortsætter selvfølgelig. Vi skal op. Op. Jeg har en stol, det gælder han heller ikke. Jeg dør, men fuck! Der er sådan en rød ting. Den ser han sgu da komme. Lokker mig! Så er det dig, Bimse! Ja, Bimse! Det er dig! Vind den for holdet! Bimse! Ja! Ja! Woo! For
flexer vi på ham. Så kig, så kig, mate. Så laver vi den der. Ja, ja. Ej, det var godt. Nu begynder han ikke at tænke, det er måske de to skilt, der står nede på den her bæl. Jeg overvejede sådan, at prøve at ændre mig til et eller andet helt vildt dumt, og simpelthen opdagede, at der kom noget nyt. Ja, ej, det er bare en bil, der kører galt, det er simpelthen, det er jo heldigt. Ej, det havde været så meget sjovt, hvis den bare sluttede på sådan en flad gård. Ja. Ja. Yeet. Ja, du er den. Han er fucking fast og sjovt. Og det er jeg bare. Det er jeg. Følg. Er sjovt at lande i Moisty, når solen ender junk. Det er super. Her er Bimse. Jeg har chok splashes til dig herinde. Dit død, Alice. Hvordan fuck er der 16 at blive? Ja. Yeah. Jeg flexer lige på om at lave mig om til en ven. Nok er det en hernede. Drenge. Ja, først, jeg vil lige have et kill. I får simpelthen for sulten af. Drenge, jeg bliver aldrig, jamen, nogen, jeg bliver aldrig spottet. Det gør du sikkert ikke. Ej, jeg er ikke inde i zonen. Jamen. Og det er et skilt her. Der kan jeg sagt ud for at se jer det. Oh, de spotter mig. Fuck. Okay. De ved, vi tænker sager. Det er nok cool. Ej, det er faktisk så godt. Prøv at gemme mig herinde. Der spotter vi mig heller ikke. Jeg er en plante. Jeg er en bil, og jeg står også smukt. Kør det. Vi tager alle, så sidder de så one-pumper nu. Jeg er lige på kanten, så de kommer til at forbi mig. Ja, hvad siger du? Øj, det er svært at enes der, jeg står lige her på en mur. Nå, jeg er sgu da ikke en, jeg skal lige min pump frem, sådan der. Og så... Jeg føler, jeg er solgt. Kommer lige... Ja, den dobbler det heller ikke. Du laser mig! Yeet! Åh, kamuflere. Den spotter de ikke, den her. Umiddelbart er nu, jeg godt kunne bruge min cross her. Jeg blev et picnicbord, hvad fuck? Ja, han spotter mig! Okay, der er en, der han spotter mig. Har vi droppet en anden green ring? Så er der en tilbage? Ja, så er der en med en dag. Ja, men det er så de gamle nu. Det kan selvfølgelig godt være. Nej. Yep. Det gjorde de ikke. Hvad så, buddies? Gem dig. Jeg når det. Ej, du bliver en lækker pige. Det var det, jeg ville lave. Dagi er en lækker pige. En hot grill. Der har været boys. Ej, okay, det er løgn. Fuck you! Ved du, hvor lang tid jeg ventede på? Jeg kan godt se, du bare er til. Ej, det er picnic, så der. Der er heavy sniper nede. Knocked en nede i retail. Bare lige, han stod meget stille. Vi skal bare lige straffe ham. Jeg tror, det er her et eller andet sted, vi skal sidde. Tror du? Ja. Folk meget sådan... Men tror du ikke bare, de kommer til at prøve at farme os? Inden det er sådan? Ja, jeg er jo sikkert. Lad os lige være en plante, så. Åh! Kommer lidt bare ind. Han ved, jeg er han. Sætter mig lige han. Fuck. Men han har set mig? Nej, han har ikke set dig. Jeg vil laser den. Han har lige byg. En low, en nok. En bag dig. Du tager ned eller hvad der? Find en crowd. Fuck. Nå ja. Ej, du er heldig. Jeg er kønne. Jeg kom til at lave mig op til en bil midt i fejlen. Ej, du havde set det. Hvad siger, jeg skal lige crouch. Nej, det skulle jeg ikke. Okay, jeg kan riste min moisty. Så jeg tror, det her det går ind på mit hobbydyr. Nej.
Ej, det er godt det her. Hvad er det der for ikke? Det er cartwheeling, det er sådan en værmøller. Nej, jeg ikke. Det er rigtig mærkeligt det her. Ej, hvem ser der folk? Hvor? Op nordvest. Okay. Ja, godt hoppet den ene, men du ved godt din ven også. Ja. Hurtig, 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 hurtig. Thank you. Mig op. Oh, han skadede sig, men de spotter dig. What the fuck, er der med i Matrix? Oh, get one for. And trap? Nope. Du har lige den der. Det ved jeg ikke, om jeg har. Jeg har fået to, men Det gør jeg ikke. Den flyver bare. Nej. Nå, du har en anden en. Han gør det der. Hvad? Du har en anden en. Du er ikke ham der. Nå, okay, jeg troede det var ham der. Så var I. Hvem var det? Det andet hold, tror jeg. Ja, det var det andet hold. Han sidder stadig deroppe, så. Ja, ja, det gør han sikkert. Og så er der gode memes i dag. Ja. Ja, sådan der. Er der meget, der lykkes? Ja, vi skal prøve noget Skybase eller noget andet her. I det game her? Lige push vores nok, ja. Ej, lad os det gøre det. Der skal nogle astronauter til. Eventuelt fra, hvad hedder det? Meteoren, ja. Ja. Så hvordan spiser du den pizza der? Jeg forstår det ikke. Det er igennem skærmen. Den ser fucking god ud. Så er det sådan... Det kan vi godt gøre, Møjsti. Jo, det kan vi gøre, Møjsti. Vi kan være props, der skybaser. Ja, men det tænkte jeg også på, men... Ja... Er det ikke bare træls at ikke kunne shifte om? Jo. Jo, det er det. Men det kunne være fedt at komme ned, og så er man bare et prop. Ja. Men dør vi ikke? Jo. Nej, men altså, hvis du bouncer ned, eller hvad... Ja, det er rigtigt, så bare lidt. Ja, okay, der er så mange ting, vi kan nå. Flint nok og et eller andet. Jeg skal have en bounce. Jeg skal have en flip. Og så failer vi. Bare vent. Nej. Hvis da vi finder batterings og launch pads, skal vi altså lige nå at sætte sådan en op. Yes. Det mange planer, vi har på ét game. Ja, og de løses alle. Det bliver godt. Jamen, det skal vi nok sætte op først, ikke? Jo. Jo, men det har vi nok masser af det, ja. Ja, det var. Ja. Den lame. Så har vi nok med. Så kan I ikke kaste dem overfra? Oh my god, du skulle ikke... så skyld. Men nu? Du har kastet dem under. Er der ikke tre under? Der er to. Fuck. Ja, det er nok. Så skal det måske være fra den... Skal du være fra den anden side? Der er nogen. Ja. Jeg går lige ned i Dusty. Vent og land. Vent og land, ja. Lige over mig. Op på en sløb. Okay. Han har en RPG, jeg står og kigger ned. Åh, aggressiv. You hate to see it. Er nogen her med mig nu? Irriterende, så han vil launch på mig. Oh shit. Det er min downgrip. Det er min. Jeg kan prøve at skrive et eller andet her. Han nåede dodge mine traps, fuck. Jeg kommer og henter de kort. Jaja. Nå, danse, super. Hæft, der kommer mange mennesker. Ja. Yeah. Der er no way, der ikke er nogen af dem, der prøver at gøre mig noget. Du nakker en catalyst i sort, så dans lige på ham. Super. Lander I nu? Ja, oh, get food base. Bang.
Jeg døde inden. Der var det en. Og så smadrede du lige launchpad. Nej, det var ikke dig. Nej. Nej, det gik selvfølgelig efter. Nej, så blev jeg one pumped. Okay, han er faldet heroppe. Ja. Jeg tog ellers min chance. Ej, come on. Altså, på en eller anden måde, altså en lille succes blev det vel alligevel. Lille bitte. Ja, en lille en. Slet altså, ikke vores Skype. Nej. Skal jeg Skype is? Det er et eventyr. Ja. Ja, jeg gør det. Ja. Jeg har den. Ellers har du launchpad? Nej, det har du ikke. Nej, men jeg har... Jeg kan ikke nå jeres score. Jeg har også en grappler her. Åh, jeet! Der er en valster. Oh. Ja! Nøjk! En op, og så bygge en bouncer, og så trickshot den. Jeet! Åh, lige til den valster, jeg tager en kold! Kaninen! Han bruger ikke bolder. Ja. Nej, han skal kraft ind med lige her ved vent. Nej, men nej! Big hand score også! Og han har bare chokket, okay? Det er jo godt at bruge. Jeg har godt pumpet, mate. Det er sgu ikke en combat, han spiller med. Ej. Åh, ja. Det er jo en combat, så det ser jo bare 30 af. Ja.